Velkommen YouTube. Vi spiller Battlefield Hardline. Klokken er 4 lige nu, så jeg er måske lidt træt, men jeg har fået beta-koden, eller beta-spillet til Battlefield Hardline. Så her er vi. Jeg skal i gang. Jeg skal forstå, hvor fanden jeg ikke er i fuld skarm. Og vi skal hen og ændre noget lyd og sådan noget. Så skal vi ikke starte med lyd. Halv. Save settings. Oh, yes. Og så ser vi bare lige hej. Ja. Ah, nok der er starten for jer. Så ser vi sådan, hvad der går ud på operator deploy. Skal vi bare starte? Recover money service. Jeg har ikke prøvet det før. For helvede, jeg kan se på nogen måde, om det er for højt for jer. Så jeg for helvede skulle lidt ekstra ned. Kan vi... Hvad, jeg ved overhovedet ikke. Money pile. Jeg kender intet til spillet, altså. Det er nyt for mig. Og derfor skal vi lige sådan tjekke det ud. Som sagt, vi spiller på high settings, så det skal nok blive spændende. Jeg ved ikke, går det ud på at skyde? Eller hvad? Nej, der er ikke det om, hvad det er på egentlig. Jeg har fået en. Jeg fik mit første kill. Wow. Men jeg ikke sådan... Jeg har forstået Hardline, det går lidt ud på, at der er lidt... Cops and Robbers, ting. You have been promoted. Men der er simpelthen også tank og sådan noget med. Eller hvad det nu er. Hvordan sætter man noget? Det er nok lidt standard, at man sætter sig ned på en eller anden task. Han har så en eller anden task på ryggen. Spændende. Cash spent. Mechanic. Hvad har de sådan lidt forskellige? Det er jo våbner. Jamen han spawner i sådan en bil her. Det lyder lidt hæsligt at høre på. They got me pinned down. Mange skud har jeg at gøre med. Get these fucking guys off me. Hvorfor ryster det hele? Dammit, mand. Hvorfor ryster det hele? Fuck, man. Det ser faktisk okay ud. En beta trial. Jeg ved ikke, hvor lang tid det var sådan set, men jeg skal have det fulde spil i hvert fald. Skal vi prøve den her i så? Wow, 100 skud. Politimotorcykel. Åh, fuck, man ser egentlig fed ud. Officers, our suspects have a transport chopper.
sad sgu og snakkede med dem. Det er sådan lidt, eller det er lidt eller Battlefield normalt. Jeg kan ikke se, hvad der er sådan lidt mere specielt i det her faktisk. Det må nok alle indrømme. Men det vil jeg komme en yderligere video med, hvor jeg faktisk fortæller lidt om, hvad jeg synes om spillet, når jeg spillede det lidt mere hen ad dagen. Så vil jeg sådan give min mening om det. Og hvad jeg har hørt, og hvad jeg synes, at om det lever op til det, som man har hørt osv. Og så hvad hedder det, EA selv beskriver deres spil osv. Det vil jeg lave sådan en video med, sådan set sådan en lille anmeldelse, eller hvad man kan kalde review af den. Det er sådan en anmeldelse. Ja, man kan gå herinde. Hvad betyder det der nu? Hvis jeg nu går under her, så ser vi lige recover money as in. Det er så okay fedt ud egentlig. Skal vi ikke lige prøve at se, hvad der sker, hvis vi sætter vores ultra. Gav lidt mere til det ud til faktisk. Og det er ikke fordi jeg lægger meget mere. Jeg synes, vi skal lave sådan en test på, så vi åbner lige en gang. Fraps. Jeg kører med 70 fps i ultra. Jeg synes, de her trapper er lidt fucked, egentlig. Eller, det er sådan lidt underligt, når man løber op ad den. Og ja, jeg spiller på ultra nu, og har en okay fps på. Ja, den ligger hele tiden på 70 stykker. Over 70. Jeg ved ikke, om I kan se den overhovedet. Jeg tror det ikke. Jeg synes, det hele blev lidt mørkere ved det her. Så det er vel så en af de settings, der man så har skruet op for at få lidt mere special effects. Ah, okay. Det var lidt ringe. Jeg synes faktisk, det var lidt ringe, at man bare sådan bare blev teleporteret. Man kunne se, at man blev teleporteret faktisk. Nu skal du heller ikke dø, vel? Ej, okay, bag ved mig. Den var nok ikke helt fair nok, den der. Jeg ved ikke, lang tid var sådan rundt her. 11 minutter tilbage. Ja, den kører vi bare igennem. Hvad er professional level så sniper? Det var nok ikke her, jeg skulle vælge det. Og vi har alligevel næsten vundet, kan jeg se. Sådan. Faktisk noget fedt musik. Simpelthen. Det her, det er første video med Battlefield Hardline. Det vil jeg optage en masse hen ad vejen. Det er faktisk rimelig fedt. Og som sagt, så vil der komme en anmeldelse af det. Med noget gameplay indblandet. Jeg prøver at lave en fucking fed redigeret anmeldelse af det.
Det har jeg længe gerne vil med et eller andet spil, og nu har jeg muligheden for det. Så det er simpelthen det, vi gør. Så tak for så meget, YouTube. Vi ses i næste episode. Hej.